Ærø Havred Weekend. Første kystplads. Jeg er som sagt taget over i sommerhuset sammen med et par gode bekendte. Jim Møller og Lars Henriksen. Så det er jo et par gode gutter, jeg har med. Så jeg regner da med, at vi skal se nogle fisk i dag, fordi de to gutter plejer nok at kunne krane nogle havrødder, der vil noget. Og der er temmelig mange tilmeldte herovre. Der var vel solgt 200 plus programmer. Så der er mange på kysten. Vi var herude, mens det var bælragende mørkt, inden klokken 6. Og der var allerede andre på pladsen. Nu skal jeg simpelthen have fisket af. Jim går foran mig. Lars går bagved. Lad os nu lige se, om vi ikke kan få noget kontakt til fisk. Vi er på sydkysten af Ærø. Vi havde ellers lagt en anden plan hjemmefra, men da vi kom ud på den plads i morges, så laver vi den simpelthen om. Det blæser 1-3 meter i sekundet i dag, så jeg har modvind nu her på sydkysten, og der er dårlige krusninger, så vi skal lige se, om vi kan fange fisk her i morgenbadet. Jim står ude foran. Her har jeg lige fået den første lille fisk. Afkroget. Og så er det bare videre. Jeg skal bare have de store. Der er en, der lige er sprunget foran mig. Så jeg står lige og fisker lidt intenst her. Det kan godt være, der går en steam. Herinde og hygger sig. Ah, ikke store. Lille fisk. Lille fisk. Yep. Lille, som vi siger, 35. Ah, 30. Lille fin 30 cm her. Den får friheden igen. Afkroget og videre. Så bare fisk der. Ah? Rød og sort, for jeg har lige smidt min sandil væk. Men jeg har flere. Satte jeg bare en anden på. Jim Doe har lige fået to. Jeg fik den lille her. Lad os nu se, om mor og far ikke går derud. Så har Lars også fået fisk. Lige præcis, hvad jeg også fik. Så der går en stime derude og hygger sig. Og han går med fluen og samler alt det op, vi ikke har fået med spin. Det er mega sjovt. Han kan gå med fluen efter to spinfisk og samle fisk op. Klasse. Så blev det godt nok stille. Vi fik lige alle tre fisk inden for 20 minutter. Og vi havde kontakter i jamen, en lille halv time. Hvor der lige var lidt, der prikkede ved det ene eller andet, men det var stort set samme sted, vi er gået forbi. Vi fik de samme prik. Små fisk. Nu er det bare dødt helt ud. Der er ikke nogen, der lige har råbt, der er fisk, eller jeg mærkede noget, eller noget som helst. Det er faktisk bare relativt dødt nu. Men solen er kommet op. Det var lige, hvor den kippede. Og hverken mere eller mindre. Nu vil jeg simpelthen... undbid. Nu vil jeg simpelthen op og have skiftet min sort og røde nalu her, som jeg fik min første på. Jeg vil simpelthen lige op og have skiftet til en motor lige om lidt. Og så skal den simpelthen gøre forskellen. Fordi den ene han er fluefisker, den anden han er ren jernfisker. Jeg sætter en motor på om lidt, som lige giver lidt andet herude end deres to avn. Bare for lige at gå med noget tredje. Fordi det, jeg fisker med nu, det er over i jern. Og Jim dernede, han fisker kun i jern. Lars, han er ren fluemand. Så. Jeg skal op og slå en streg. Ha' en tår at drikke. Så er der simpelthen navnskift. Jeg kan mærke, at jeg skal skifte navn nu. Og de her fioner, de er her bare. Men
det er kun godt, at man lige mærker dem de sidste 5-8 meter, man trækker ind, for det er der, fisken står og gemmer sig. Men jeg vil bare lige fortælle, døde fuldstændig ud. Vildt mærkeligt. Og Lars dernede, han går og fisker ud for det sandstykke, hvor vi alle sammen havde kontakter. Men der er bare ikke sket noget som helst nu i et stykke tid. Avnskifte. Lige om 2. Så er Ærø ved at vågne op. Nu kan jeg tælle til en 8-9 mand på strækket. Så vi går relativt stærkt hen til bilen nu. Det er simpelthen spotskifte. Men ikke et forkert spot, fordi vi fik alle sammen mærket fisk. Vi havde alle sammen fisk i hånden i morges. Men det var ikke den rigtige størrelse. Skjoldenæs, Jim går forrest. Han kan simpelthen ikke vente den drønner. Vi andre, vi må halse efter. Spot nummer 2 i dag. Ude ved Skjoldenæs. Vi er lidt utålmodige, fordi nu er det plads nummer 2. Og vi har ikke set nogen gode fisk endnu. Selvfølgelig er det lidt naivt at tro, at vi ser gode fisk på så relativt kort tid. Men vi er 3 mand afsted. Vi fisker mega systematisk. Jeg fisker med Sanil motorøjl. Jim her fisker med sillingen i rå. Og Lars han fisker med små sævefluer. Så man kan sige, når vi har været over stykket, så har vi tilbudt fisken, hvis der er en eller andet, vi skal se en reaktion på. Men stadigvæk, en lille fin fisk i hånden hver. Lars og Jim står derovre. Lars han er ude med fluegrejet. Han kaldte på Jim, fordi han så fisk gå længere ude. Han ikke kunne nå med fluestangen. Så Jim han er lige sust over. Så nu tager jeg lige stykket her selv, som jeg kender lige så godt. Så jeg, der har følt med masser af gange, ved, der er træ herinde, jeg altid godt kan lide at sige, at det skal have 5 kast, der er jeg på vej hen. Men vi har lige været inde på alle vævesigter og kig. 1-3 meter i sekundet. Det her, det er helt fladt. Det kommer kun til at falde vinden i løbet af dagen. Jeg kan ikke falde mere. Strøm. Der er ingenting. Ebbe og flod, altså høje lavvanden. Jeg tror, de rykker sig 5-6 cm i løbet af døgnet. Alt kommer til at stå stille. Så jeg glæder mig helt vildt til at se, hvad der bliver vejet ind. Fordi enten er der nogen, der er heldig i morges-nat og lige buller på en god fisk. Men det her, det bliver kun sværere og sværere i løbet af dagen. Men når det er weekend, skal det have et skud, fordi vi bliver så dække noget vand. Vi bliver nødt til at fiske over noget, fordi vi skal ud og finde den en eller to fisk, der trækker rundt her. Nå, jeg skal fiske. Så er der fisk på. Ikke noget stort, men jeg står under træet, som jeg snakkede om. Det er fedt. Jeg står altid fisk under det træ her. Åh, det er så godt. Hvad er det med at gøre her? Ej, det er en lille en. Desværre ikke en målsfisk. Må det ellers gerne lige være en målsfisk, der var her. Se, hvad vi er med at gøre. Ej, ej, ej. Og der er en følger med en, der er stor. Nej, der er en følger med en med den lille her. Vildt, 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 vildt. Så skal vi lige have den her ud. Ej, så den ikke laver mere ballade. Så er den der. Fin, fin fisk. Jeg lige se, om vi kan få den afkrog. Prøv at se en fin en. Den er allerede afkroget. Men den er ikke. Den har sgu spist krogen, du. Nå, den får jeg lige afkroget. Jamen, fin lille ørt. Dejlig afkroget her. Lad os få den ud igen. Den haler sådan en rigtig fin følger med ind. Så. Jeg skal simpelthen have skyndt mig at fiske af igen. Imens jeg fightede den her, der var simpelthen en fisk med, som svømmede ved siden af den hele tiden. Den blev ikke engang skræmt af det. Jeg har aldrig set før, at jeg har fightet en havørred, mens der faktisk
er flere i flokken, der svømmer med sammen med den. Normalt plejer de at lave noget på styr, men de gjorde den her altså ikke. Så jeg så et par andre fisk, og de var altså større end den her. Det kunne godt være en 2,43. Det kunne godt være aftensmaden. Vi har lovet os selv, at Lars han skal lave havregrød til os i aften. Så derfor kunne vi godt bare lige bruge et par målsfisk. Fordi så skal vi have lavet havregrød til aftensmad. Ikke at vi kan vinde noget på dem, men... Jamen, der er ikke rigtig sket noget siden sidst. Jeg fik lige den ene fisk. Følger der var med en, der var større, og som faktisk ikke blev skræmt. Jeg er sikker på, hvis jeg havde et større net, og havde nettet lidt langsommere, så kunne jeg måske have fået en ekstra fisk med, og samtidig have fisket med ophænger. Kunne det være, at jeg havde fået dobbelt. De ser lidt slokkøjet ud, de to derovre. Jeg har ikke rigtig hørt dem råbe og skrige, så jeg er ikke ret sikker på, at de har fået fisk over Jim og Lars, men når det er så stille her, det er bare svært. Nyt spot, nye glæder. Skjoldenæs Fyr, syd om. Nu går vi i direkte modvind. De er ved at tjekke appen. 1,7 meter i sekundet. Det er bare svært. Men det er det her vind, vi kan få i dag. Det er det her vandskifte, vi kan få i dag. Så vi må bare ud og opsøge dem. Skjoldenæs. Jamen, det er her, vi kan få mist. Når man lige kan se vandet herude, der er en lille smule krusninger på. Det er ikke en masse. Ulempen ved at tage de her spot, det er jo selvfølgelig, der er en masse mennesker. Så der holdt jo op 4 andre biler. Der er masser af andre folk hernede at fiske. Så når man når op ad dagen, hvor der måske er 100 mennesker over at fiske, jamen, så er det jo ikke nyt vand, vi går over mere. Folk har jo været der. Ellers skal man i hvert fald ud på nogle af snigerspottene. Men dem er der bare ikke så mange af her på sydkysten, fordi at nordsiden den er jo mere blank end et spejlvand. Og her på sydsiden, hvor der nord-syd her, hvor der kommer lidt vind ind, der er der en lille smule gang i det. Men det er jo ikke noget, vi kan bruge til noget overhovedet. Lars han går forrest med fluestangen. Jeg har ikke hørt, at han har set eller mærket noget. Jim han er gået noget længere foran og ved at række om. Jeg har heller ikke hørt, at han har fået noget. Så status quo. Stadigvæk set masser af fisk. 2 i nettet. Så fin tur. Men til en havørred weekend, hvor man har behov for en indvejningsfisk. Ah, der er det jo ikke godt nok. Max koncentration for Jim og Lars. De går og fisker. De ser fisk nu. Lidt spændende. Har fået set nogle fisk, Lars. Og så får Jim lov at kaste ud til dem. Ja, som ser, om det ikke lige kunne give et eller andet fisk. Vi har behov for den der målsfisk. Bare som muligt, bare et eller andet ind. Men mega svært. Spot nummer 4. Jeg har taget ud på det her lavvandet. Der, vi fandt lige et sted, hvor lavt vand, krusninger, og vandet det føles faktisk temmelig koldt. Så lad os lige se, om det kan give en fisk. Jeg går forrest. Lars går bagved med fluestangen. Så lad os nu se, om vi kan støbe en fisk op her. Vi regnede egentlig med, at vi kommer herud og stå i kø sammen med gud ved jo mange andre mennesker, som også godt kunne tænke sig at komme ud og fiske det her lavvandet, sådan lidt mudderagtigt. Der er jo nogle fisk, som gerne vil trække herind. Og lad os se, om der er kommet nogen herind. Sidste weekend var det nulbong her. Men med de forhold, vi har nu, gælder bare om at komme ud og prøve noget. Så, endnu et forsøg på en fisk, og det er den lille wobler. Bare lige for at fiske med let grej. Sådan!
De er her. Det er 100. Fin fisk. Skal den bare blive sættende? Fin fisk. Skal den blive sættende? En af dem, der gerne vil rulle. En af dem, der gerne vil arbejde. Ja. Fin fisk. Fin fisk. Skal den bare blive sættende på wobleren? Ja. Mål! Ikke noget at råbe på rafar, men fint nok. Det bedste vi har set i dag. Det bedste vi har set i dag. Ja, det er aftensmad. Den har taget et par fine udløb. Det er fedt, når de gider det. Så skib med, det ikke er noget, vi kan veje ind. Nej, smutte i lortet! Nej! Det var aftensmaden. Den sad lige i kæven. Nå, der er flere. Jamen, så var der fisk. Og det er typisk, når jeg fisker med wobler. Lige før netkanten. Der vil de gerne bare videre. Jeg ved ikke hvorfor, men den sad også helt ude i læben. Sad ikke i saksen eller noget. Skulle jeg have nettet noget før? Skulle jeg have... Havde jeg mistet nogle andre omstændigheder? Ja, godt spørgsmål. Men det var 45-fisken. Det var en indvejning. Og det var aftensmaden. Men vi finder en ny. Spot nummer 4. Første fisk, både set og mærket. Skal vi bare have dem til at blive på. Det andet her, det dur bare ikke.